Prophet 6, det er jo en klassiker. Ja, den er fed. Jeg ved ikke, om der er et hul igennem. Er det en analog? Ja. Ja. Hvor gammel er sådan en? Jamen, den er helt ny. Jeg hedder Fritjof Toksvig, og jeg er komponist og musiker. Og det er mit studie, det her. Det her, hvor jeg laver min musik og øver med mit orkester, Ego. Wild Peace. Det er et, altså, jeg har skrevet. Jeg har fået en dreng for 4 år siden, så jeg er sådan lidt småbørnsfar igen. Jeg har også 2 store piger, men jeg tænker bare, at jeg vil lave et, som bare ligesom ham. Det musik, jeg laver, det er meget sådan filmisk og en lille smule klassiske elementer, og så en masse elektroniske lag, der ligger i det. Og så er det er meget melankolsk og smukt, synes jeg selv. Og det er lavet som sangstruktur, men det er instrumental musik. Altså det er lavet med omkvæd og vers og en masse melodier og en masse lag i, også reallyde og stemmer. Og det er sådan et mix af stemninger, kan man sige. Vi har startet sådan set med at lave punkmusik, hvor man virkelig huggede til gitaren, og der ikke var særlig mange toner i, men så er det bare kommet hen over årene, at også fordi der kom sampleren, hvor man kunne pludselig putte alle mulige lyde ind i og dreje på dem og gøre det rigtigt, stemme dem helt ned, så det bliver sådan nogle strukturer. Og så har jeg altid haft det sådan, at trist musik, eller trist musik, det er ikke det rigtige ord, men altså melankolsk musik, det gør mig glad.